det, der er så fantastisk ved at dykke på Brav, det er, at det ligesom er en tidslomme. Fordi den dag i september, hvor MF Skagerrak sang herude, det er ligesom om tiden gik i stå. Den ligger jo urørt dernede. Der er ikke meget sigt hernede. Først på 20-23 meters dybde kan vi begynde at ane skibet. Da færgen sank, tippede den rundt og landede på hovedet. Og i de 54 år, den har ligget her, er den sandet så meget til, at kun den øverste tredjedel stikker op. Nogle rusthuller giver dog lidt ekstra kig ind i fortiden. Og det er lidt vildt at tænke på, at der lige derinde ligger 15 biler, 2 campingvogne, 7 godsjernbanevogne, møbler, tøj, bamser og alt muligt andet, som pludselig blev helt ligegyldigt, da 144 menneskeliv var i fare. Hvordan ligger Braget altså i forhold til Det ligger her. Så vi ligger parallelt med Braget her. Det tager lidt tid at finde ud af, hvad der er op og ned på den sunkne færge. Men efter lidt tid finder vi et par korøjer, og ude forrest til skibet er den store borgpropel. I den anden ende, ude agter, ser vi Skagerraks 2 propeller, der vidner om skibets størrelse. Da færgen fik motorstop, blev ankeret kastet for at forhindre, at de drev ind og blev knust mod land. Ankerkæden hænger stadig ud af klysset. Egentlig kan man ikke tale under vand. Men den regel har Thijs ophævet, og råber op, så vi andre kan se den sammenrullede brandslange, han har fundet. Når det hele ligger fredfyldt, som her, er det svært at forestille sig den kamp på liv og død, som udspillede sig netop på disse skrogsider. Vi har før dykket på vrag, hvor ikke alle slap derfra med livet i behold. Men det giver en vis ro at tænke på, at alle her blev reddet. Jeg synes virkelig, jeg så et bilhjul. Ja, jeg kan godt se, du var meget herlig omkring det. Ja. Men det var en brandslange. Jeg så det også. Nå, nej, det var noget andet noget. Nå, okay. Nej, det var fordi, at jeg fandt et sted, der I andre ikke lige kiggede, der kunne jeg godt lige komme lidt længere ind. Ja. Det så godt, det kan jeg godt forestille mig, at du fandt noget der, hvor de andre ikke kiggede. Ja, det kunne jeg godt lige bøffe mig. Men det er altså, når hele bunden er så rusten, at der er sådan nogle store huller, og der er sådan en stor i-bjælke, ikke også, der bare er brækket. Så skal man ikke begynde at kravle ind i det. Selvom man godt kan, og det er fristende. Ja, det er fristende. Ja, det er fristende. Ja. Nå, jamen altså, vi skulle have det hele med, jo. Ja. Det var det. Jeg kan jo sige, spidste vi finder var stadig udenfor. Ja. Så vi kunne hive derud. Ja.